Hej og velkommen til Baby Steps. Mit navn er Alene, jeg er uddannet ergoterapeut, og i videoen her, der skal vi snakke om tumlinge i svømmehallen, tumlinge i vand, og om, hvordan vi bedst understøtter vores børns sansmotoriske udvikling i vandet. Noget af det bedste, vi kan gøre for vores børn, når vi Introducere dem for svømningpoolsen, når vi introducerer dem for vand, det er at vise dem, hvor er kanten. Det er at lære dem, hvordan kan de selv komme ud af vandet. Det er selvlivredning, Det er en kæmpe øh, empowerment for barnet selv at kunne kravle op og ned i vandet. Så noget af det jeg anbefaler, det er altså, at man starter med at vise sit barn kanten, have dem ned i vandet. Svøm hen til kanten. Lad dem få fat i kanten med deres arme, med deres hænder. Og stille og roligt arbejde med deres egen krop i forhold til at kravle op på kanten, ud af pulen. De skal ikke kravle op og væk, de skal bare kravle op. Og så kan vi altid lave nogle forskellige lege på kanten i forhold til at komme tilbage ud i vandet. Men det, som det handler om her, det er at lære dem, hvordan de kan kravle op af vandet selv. Det gør vi, fordi hvis de mod al forventning en dag skulle falde i vandet, og vi ikke lige er i nærheden, eller vi ikke lige ser det, eller vi lige er lidt væk, så ved de allerede her, hvordan de kan få fat i kanten og trække sig op. Det viser dem også, at hvis de ligger og forsøger at svømme afsted, og de svømmer måske langs med kanten, svømmer med en plade, svømmer alene, hvad de nu svømmer med, hvis de så bliver trætte, hvis de har brug for en pause, så kan de få fat i kanten, de kan trække sig op. Det er selvlivredning, det er empowerment, det er en kæmpe sejr for børnene, det er en kæmpe hjælp for os selv, at vores børn er trygge ved kanten, at vores børn ved, hvordan de selv kan komme op af pulen. Når vores børn så skal lære selv at kravle ud af pulen, så kan vi gøre det ved, at vi hjælper dem hen til kanten. Vi giver dem et par hænder, som de kan stå med, deres fødder i, så de kan stå og have fat i kanten, de kan stå i vores hænder, og så skal de stille og roligt selv kravle op. Vi kan lægge noget motiverende legetøj, der kan være en motiverende voksen, som man kravler op efter, og så kan vi se, hvordan de stille og roligt finder en strategi, finder en løsning, får en arm op, får et ben op, bruger hele deres kormuskulatur og trækker sig op på kanten. Op og sidde, op og lege med deres legetøj. Prøv at se, om I så vidt muligt kan undgå at løfte jeres børn op af vandet. Men giv dem nu den her mulighed for selv at arbejde med deres krop. Finde balancen. Forstå, hvordan de kan bruge vandet til at sætte af på for at komme ud af vandet. Så de, så de selv kan komme op. Så de er selvkørende. Og så vi trygt i nogle af de senere øvelser kan sætte lidt Skub på og svømme dem ind mod kanten, hvor de så får fat. Det er noget af det absolut bedste for vores børn, det er selv at kunne kravle op af kanten. Rigtig mange børn synes også, det er en mega sjov leg, det her med selv at kravle op, fordi de bruger deres muskelnedsands. De er virkelig får arbejdet med masser af gode proprioceptive stimuli. Stimuli, som virkelig går ind og giver hjernen noget rubret, giver hjernen noget, Lægger sansemotorisk indlæring, med lækker sansemotorisk træning at arbejde med. Så derfor så anbefaler jeg altid, at lige så snart vores babyer kan, lige så snart vores børn kan, så skal de selv kravle ud af pulen. Og det gælder om de er et år, det gælder om de er fire år. Lær nu jeres børn. Lad nu jeres børn få den glæde selv at kunne kravle op af vandet. Det var alt i videoen her. Har du lyst til at se flere lignende videoer så husk at subscribe til kanalen. Du er altid velkommen til at smide en kommentar, og så ses vi i den næste video. Hej.